Sådan bruger du din Comforth Aerostyler. Start med at anvende Heat Protection Spray for at beskytte håret mod varmen. Herefter kan du vælge det ønskede stylinghoved. Sådan tænder du og justerer din Aerostyler. 1. Tænd ved at skubbe tænd-sluk-knappen op. 2. Vælg den ønskede temperatur ved at trykke på temperaturknappen. Der er 3 niveauer. Temperaturen kan aflæses på LED-displayet. 3. Juster luftstyrken efter behov. 4. Brug kuldeknappen til at afslutte stylingen og give håret et køligt pust for mere holdbare resultater. Så er vi kommet til stylingen med de forskellige hoveder. Volumiseringsbørsten skaber fylde i håret. Drej børsten, mens du rører håret igennem, og rør altid håret indad for de bedste resultater. Den blødudglattende børste giver et glat og blødt look. Red håret langsomt igennem flere gange for et optimalt resultat. Den udglattende børste kan både glatte håret og lave en bøjning i spidserne. Børst håret langsomt og hold en kort pause i spidserne for at skabe formen. Blowerbørsten bruges til at opnå det fyldige blowout look. Start med at rede håret ud og drej herefter børsten, imens du rører håret for et fyldigt og blødt fald. Skab smukke krøller med krølletønden. Lad hårets spidser gribe fat i krølletønden og før derefter håret op til ansigtet, så det vikles rundt om tønden. Tryk eventuelt på kuldeknappen i et par sekunder for at sætte krøllen. Sluk styleren, før du forsigtigt trækker krøllen ud. Tip: hvis krølletønden ikke griber fat i håret automatisk, kan du forsigtigt hjælpe sektionen på vej. Hold blidt om håret, når du frigør krøllen for at opnå de bedste resultater. Til sidst har vi føntørren, som du kan bruge til at tørre håret, inden du styler med de andre hoveder. Sørg for, at håret er helt tørt, hvis du ønsker at bruge krølletønden. Og voilà, så nemt er det at få smukt hår med Aerostyleren.